Åh, det er en dejlig morgen. Jeg trænger til at læse lidt avis og få en kop kaffe. Hvad er det? Flatlounge? Okay. Har der en lille gammel mand, vi nakker ham. Ja, lad os gøre det. Haha, han er bare lige gammel, næsten sin lille avis. Ja, lad os dræbe ham og svære ham ind i vores skumskage. Haha, jeg tror, at vi har dræbt ham. Lad os smide. Jeg gider ikke at være sammen med sin gamle mand. Det gider jeg heller ikke. Kom, lad os smide. Ja. En flødeskumskage. Og en gammel død mand. Jeg bøjer mig for at se om det. En død mand. Det må jeg tage mig af. Jeg skal finde de dumme klovner. Det skal det sidste, jeg gør. Oh, lad os lige tjekke til den gamle mand. Ja, lad os gøre det. Kom lige. Jo, lad os se, hvad der sker. Okay. Jeg går lige over her. Ja. Det gør jeg også lige. Jeg tror altså stadig, han er død. Jeg må tage meget af dem. Oh my god. Der er ikke nogen, der kan spørge. Oppe! Tag det! Kælder clowns! Ah!